Lockdown. Lockdown is stereo. Stereo. Min datter på sit værelse, der på køj, min søn i køkken, for kuchini, mig selv i midten, jeg er uprostret. 9 uger skole i løbet af de sidste 10 måneder. Det er dit nu skole, vi har postet den ikke, der sætter mig sit, så hvis jeg altså tæller korrekt, så har du bare. Tak, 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 stereo. Když se rozednívá, nemohou už spát. Ligger vågen om natten og tænker på hævn. På om det må ville være muligt at lægge en lort. En hundelort eller en menneskelort. Min egen lort eller måske heller en andens lort. Kunne man placere sådan en lort foran døren til de kontorer, som radiocheferne arbejder i? De kontorer, de kalder deres, men som lige så godt kunne være vores. Misto pomsti mio narubi. I stedet for hævn vasker jeg op. Og laver morgenmad, snack, frokost, snack, aftensmad og vasker op. Og narkob online og Google Classrooms og e-mail i og pladlet i ukul. Og logger ind og ud af Google Classrooms og e-mails og oversigter og opgaver. Prøver at lade være med at panikke. Ne panikker rime. Dilam, dobro matku. Du, for nu er en bitje, smager nam mig, ja og djetji. Nocni myslenki o pomstje jsou české, ale ved ne, mluvi med dansk. Det mam, kam, transmitter mig og børnene, og hunden Hugo alene i lejligheden. Smager god jedna polevka, spolu uvařené v tomhle novém bitje. Jako oblečený, který se točí v pračce. A soused se shora, který zpívá. A soused stole, který mě jeden den ptal, jestli jsme to byli my, který vyhazovali rýže z okna. Hugo. Nebyli jsme to my, protože já nás hlídám. Protože vím, jak jsme hlasité, jak moc stupáme na chodbě a všude. Já víli tě smílu utrolig meget, for at prøve at passe ind. Musím být ráda, že mám v tomhle čase plný úvazek v instituci, která jen tak neskrakuje. Úvazek, který mi tak zaplatí nájem a základní potřeby. Úvazek, vedle kterého musím mít další práce, abychom zůstali střední třídou. Ale já jsem ráda, protože úvazek znamená možnost být na ošetrovném, když jsou školy zase zavřené. Abych se mohla zase točit ve kruhu mezi loznicí, kuchyní a záchodem. Min nye læge i min nye by siger, at undersøgende journalistik er alt for stressende. Že bych měla dělat něco lehčího, jako například pořady o jídlu. Neříkám jí, že už dělám hlavně výročí. Faktisk skulle jeg have lavet en dokumentarserie om Beethoven. Den anden coronabølge redde mig. Jeg slap. En anden af mine nye læger spørger mig, om jeg overhovedet føler mig godt tilpas i det her land. Tak tady samozřejmě vyvstává otázka jisté, a teď nechci použít to silné slovo spronevěry, ale prostě bylo tady využito 240 tisíc korun veřejných peněz, tedy peněz koncesionářů. Tjekkisk radio vil ikke sende vores gravere dokumentar om fejl i det tjekkiske retssystem. Så vandt vi den nationale radiokonkurrence. Så udtalte radioens generaldirektør, at programmet ikke lever op til journalistiske standarder, og at min kollega og jeg muligvis har begået underslæb og snydt med offentlige midler. Det er længe siden. Nu følger cheferne i deres kontor en ny strategi. Nu har jeg truslen om en retssag om ophavsret liggende i min inbox. Men der er lockdown, og vi kan ikke holde møde med cheferne i deres kontorer, og heller ikke med den advokat, som vi har hyret, og som skal hjælpe os imod dem. Advokaten arbejder for os for en absolut minimumssats. En venlighedssats for troede journalister. Med sin minimumssats kan han tjene 9 månedsløn på en uge.
velkou nádobí neposlouchám stanice, pro kterou pracuju. Říkám je stanice výročí, ale neříkám to jim. Při online schůzkách s nimi jen kývám. Kývám a kývám. Krk se mi z toho kývání stenčí a stenčí. Kde byl ten senzor? Kde bylo co? Ten senzor? To byla hlavní zpráva tiskového dozoru. To byla skutečně cenzura. Ten tschechiske forfatter, Ivan Klíme, spilil kort med sin senzor i 1960. A bylo to někdy až směšný, jak záleželo na tom, že Čech uměl hrát karty. A hrál jsem s tím senzorem karty, říkám, hrál jsem s ním mariáž. Opravdu bylo možno fik et personligt forhold til ham. S ním navázat nějaký vztah s tím senzorem a on pak Čeku na co spustil. A říkal, ten Klíma je docela slušný člověk, tak. Det seneste program jeg lavede blev heller aldrig sendt. Det handlede endda om et jubilæum, Bukowski. I stedet kostede det mig en advarsel. Denne lejlighed er stillestående vand. Vi venter. Mames gesti, sen nikdo neni nemocni ani mrtvi. Vi er heldige, at jeg har det fuldtidsjob. Vi plním papíry a čekám, až mi dochází 60% z platu, z kterého vyplně vyšší nemůžem žít. Čekám. Myslím na hovno, lort. Stereo.